Hej alle sammen, og velkommen til endnu en Pokémon Kort Unboxing. Det har været ret lang tid siden, og jeg har ikke haft tid til at optage før nu, så nu skal vi se at få gjort det her. Husk altid at efterlade et like og abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Det her, det er simpelthen Pokémon Cosmic Eclipse. Jeg har fået nogle forskellige pakker. Jeg har fået den her, dem er jeg faktisk ikke helt så spændt på, som jeg er på pakker her. Jeg har 8 boosters, og så dem her, så lad os se på det. Tak til alle medlemmerne, tjek lige ned, skal jeg snappe ud, hvis du ikke har det. Det her, det er simpelthen en Cosmic Eclipse-pakke, som I kan se her. Jeg tænker, vi starter med en booster, og så tjekker vi sgu, hvad der er i de store pakker lige bagefter, og så finder vi så ud af, om vi kan tage boosterne til sidst. Det gør vi. Jeg aner faktisk ikke helt præcis, hvad vi kommer til at finde i de her pakker. Fordi jeg tænkte, okay, ved du hvad, vi prøver sgu at holde det hemmeligt. Jeg mener, det stadigvæk er de her tag team ting, der kører. Så det kan være, at vi finder nogle vilde tag teams. Så nu skal vi se, om jeg kan huske det her. Det er 1, 2, 3, 4 op foran. Og man skal fjerne den her for den energy. Og så... jeg kan aldrig huske det. Er det så sådan her? Nej, okay. Jeg tror, jeg spoilede. Jeg så det heldigvis ikke rigtigt. Hvorfor skal det altid starte sådan her? Vi tager Professor Oak setup. Pyroar. Throg. Traphinch. Oddish. Rufflet. Lille Piplup. Mange søde. Og lovlen. Valdex. Den er mega nice. Vores semi-rare er en Flareon. Og så har jeg fået... simpelthen en tag team, Togepi, Kleffer og Iglipuff. Nej, hvor fint. Okay, den er faktisk okay, det er 3 styks på et kort. Hvad sker der egentlig lige for det? Den er mega flot. Okay, random, jeg starter med den. Det var godt pull. Vi lægger den lige herover. Og så tror jeg, vi tager en af de store pakker her, fordi jeg var ikke sådan helt vildt op at køre over dem her. Så vi ser på det. Jeg tror, de her pakker er rigtig gode, hvis du skal lave sådan et dæk, og gerne lige vil bygge en hurtig samling op, så er de her pakker vist ret gode. Men det er ikke sådan nogen, jeg er helt oppe at køre over. Jeg er mest oppe at køre over at købe boosters. Okay, så sådan ser den ud. Man får simpelthen lovet en Groudon. Ja, men det er også det. Det er ikke engang løgn. Det er hvis man gerne vil lære at spille spillet. Man får discard part. Man får sådan et kort, som man kan ligge ned og spille. Så kan man så har man discard pile, og man kan simpelthen lægge det her ud på et bord, og så kan du sådan se, hvor du skal lægge dine kort og sådan noget. Super smart egentlig. Du får nogle damage counters, nogle, om du har brugt en GX eller ikke har, hvor nogle af Pokémon er døde og sådan noget. Fedt nok. Så det er egentlig nice. Okay, du får faktisk også sådan, at du kan proppe et dæk. Altså, du har simpelthen sådan, du kan tage et dæk med. Det er også meget fedt. Og du får en mønt selvfølgelig. Med Groudon på. Okay, det kan lidt alligevel. Skal vi se her. Der er en kode til de hurtige. Tjek det ud. De får sikkert noget mega nice, hvis I bruger den kode. Så har vi selvfølgelig vores Groudon-kort, der er sikret. Det ene fesen, det er sådan en GX et eller andet vildt. Det er bare en helt almindelig hollow. Men fair nok, den har vi. Forresten, hvis lyset er lidt kraftigt, så er det fordi, jeg har tænkt, okay, lad os optage den her video, men jeg har ikke nogen mørklægningsgardiner, og lyset skifter hele tiden udenfor. Der var totalt dårligt vejr lige før, så det var faktisk ret fedt at optage i, men det virker slet ikke nu. Det her, det er en eller anden form for fighting pack. Der er i hvert fald en masse energy. Pokémon fanclub, den er sød. Så hvis du skal lave et dæk, er det her sådan en god måde at få et standard dæk hurtigt. Og så skal du så tilføje måske nogle boosters og finde nogle gode andre Pokémon-kort, du sådan kan tilføje. Det er en god måde at starte på at købe en af de her pakker, hvis du er helt nybegynder. Men hvis du har spillet det lidt, så er det altså lidt... så synes jeg ikke, de er så spændende, dem her. Ej, jeg trash-talker det mega meget, altså. Men det er det. Altså, som jeg siger, det er godt for nybegynder. Men du kan se, du får ikke rigtig nogen hollows. Hvis du samler, så er det ikke sådan det fedeste, det her. Og det er egentlig det, jeg gør. Det er godt nok lang tid siden, jeg har spillet det. Men det ser fint ud. Det ser da okay ud. Ja, okay. Igen, ikke særlig meget spændende. Vi fik en mønt, og jeg var næsten mest glad for, at jeg fik en sådan en dækholder her. Okay. Oh my god. Jeg tror bare, vi klipper til den næste pakke. Okay, så er vi klar med den næste pakke. Det er simpelthen Kyogre. Og jeg kan aldrig helt finde ud af at sige det. Kyogre. Og det er igen sådan en pakke, som skal hjælpe dig, hvis du er en helt nybegynder. Ja, vi smadrer bare det her. Pap. Godt dæk. Vi har Kyogre her, som ser meget nice ud. Men ikke, igen, ikke sådan, jeg er ikke sådan helt oppe at køre.
Så har vi en kode selvfølgelig, til dem, der gerne vil have en kode. Får sikkert noget mega nice, måske en eller anden boosterpakke til lige at starte spil online. Kender dealen. Vi har en masse energy kort. Apom, Pokemon, det er lidt det samme kort. What? Lily, Viridian Forest, Psyduck. Okay, der er mange af de her trænerkort, der er lidt de samme. Emporion. Jeg kan ikke huske, hvordan man siger. Okay, det er lidt det samme. Hva? Er det ikke det? Okay. Jeg er ikke helt oppe at køre. Det er fint. Den er lidt sejt tegnet. Okay. Så vi har det nu. Nu har vi gennemgået dem. Jeg synes aldrig, det er så spændende. Det er det sgu ikke. Det er boosterne, vi er her for, ikke? Men det er fedt, man kan lave sit dæk. Så kan jeg måske bruge dem her som hvad hedder det? Som pakker eller som beholder til mine gode Pokémon-kort. Men ja, vi ved det. Jeg har fået et rigtig godt kort, og jeg synes bare, at vi skal se at komme videre, fordi vi har 7 boosters, og jeg er rimelig oppe at køre. Jeg håber, vi får et eller andet cray-cray lige om lidt. Lad os starte med en Blastoise og en Piplup. Det lyder lovende. Det vil jeg sgu gerne have. Ej, nu begynder lyset også at blive ordentligt udenfor. Det kan jeg se. Okay, vi kaster det her til side. Okay, så vi tager en kode til jer derude. Den får I lov til at bygge jer med. Så tager vi 1, 2, 3, 4 op foran. Skal vi tage den. Den øverste er så en energy. Kaster vi til siden. Og så kan vi vende den om. Yes, nu tror jeg har den igen. Dusclops. La Vesta. Det er vist udviden af en Floret. En Snorunt. En Koffing. Drillbur. Swirlix. Cricket the Crop. Alola Ninetales. Det er vist en rare. Så er der vist et eller andet her bagved, der skulle være godt. Lad os se, hvad vi får. En Alolan Sandslash, som er stål. Nå, ej, hvor sjovt. Men den er ikke glitrende eller noget. Så det er lidt en suttet en. Så lad os bare komme videre med næste. Okay, det var en skodpakke. Øv. Så vi har kun 6 tilbage. Det er alligevel okay, ikke? Afsnittet plejer ikke at være længere end det her. Lad os give den gas. Vi starter lige med at se en Eevee. Okay. Kode til jer derude, der er mega fan af online-spillet. Der er rigtig mange, der spørger hver gang. Hvad bruger man koderne til? Jeg ved ikke, hvad man bruger koderne til. Det er bare til sådan en online-version af spillet. Så I bruger bare koder løs, hvis I vil det. Så har vi en Lily's Pokédoll. Togedemaru, Great Catcher, Eevee, Flabébé, Sneasel, Achoo, Natu, Trapinch, Arachnoid, okay, det var vores reverse, og 3, 2, 1, og en Whimsicott, der skodder. Endnu en skodpakke. Det er fedt, vi starter mega godt, og så får vi bare skrald. Det er altid fedt. Vi tager en... Palkia og alle de der psykopater fra generation 4. Palkia, Dialga og... Jeg kan ikke huske, hvad den sidder. Arceus. Det er sådan noget. Vi har en kode til jer derude. Whoop. Yes. 1, 2, 3, 4. Og foran tager det første kort. Det er sådan en energi, og det er en ild. Den lægger vi til siden. Og så er vi ellers klar. Misty og Lorelei. Ah, det er en... En Elite Four og så Misty, som er to vandbrugere. Okay, vi lægger dem lige til siden i stedet for. Så ved vi er færdige. Hignite, Sangoose, Tympole, Piplup, Cosmog. Cosmog. Det er en sød ponytail det her. Den kan noget. Crabrawler og en Carvana som vores reverse. 3, 2, 1 og en Crabominable, som ikke kan noget. Okay, vi er ikke godt kørende lige nu. Det vil jeg gerne medgive. Det er ikke den bedste oppakning, det her, indtil videre. Jeg håber, I krydser fingre for mig derude, mens I ser det her, og lige hjælper mig lidt. Det må I meget gerne. Vi har en kode her, til dem, der er hurtige og friske. 1, 2, 3, 4 op foran. Vi kan godt bare gøre sådan her. En elektricitet. Der skal vi ned. En Curlia. Den er flot tegnet, den her. Roller Skater. Clefairy, den er altså også virkelig flot tegnet. Jeg er altså mest fan af artwork, hvor det er tegnet eller malet. Og ikke det der 3D-fis og sådan noget, folk laver. En Togedemaru. Skriv, hvad I bedst kan lide. Trapinch.
flappe. Der er meget, der er tegnet og malet i den her, sag. Det er vist vores... Nej, det er ikke vores reverse, er det? Nej. Rosa. Det var vores reverse. Og 3, 2, 1. What? Okay. Hvad sker der her? Arceus, Dialga og Palkia. Og det var dem, jeg lige talte om. What? Okay, hvad sker der for, at vi får en pakke? Åbner en pakke med dem på, og den er i pakken. Wow, hvad kan den? Ultimate Ray, 150 search your deck for up to 3 basic energy cards and shuffle them into your Pokémon. Og pop den ind på din Pokémon. Okay. Det virker som et ret godt kort. Okay, nu har vi noget held med os igen. What? Okay, vi har fået 2 GX'er. Vi har ikke fået noget full et eller andet. Og det var en tag team. Det er okay. Det er okay. Ud af 8 pakker. 2 styks. Som er GX. Det er okay, er det ikke det? Okay, jeg aner ikke, hvad chancen er. Fedt, vi kører videre. Kode 1, 2, 3, 4 op foran. Et stykke ild. Jolteon. Også nice artwork. Entresolve. Skurken fra Black and White. Mavel. Rockruff. Deerling. Teddy Ursa. Gollet. Dewpider. Valimar. Den er altså sjovt tegnet. Og en reverse Rosa igen. Nej, hvad? Nej! Undskyld, det var min reverse. Godt, jeg har styr på mit shit. Okay. En Glinda og Rosa. Det er fint. Jeg har godt nok fået nogle Rosas. Vi har to boosters tilbage. Så nu håber jeg, at der kommer noget sidste held. Nu må vi se på det. Okay, vi har simpelthen en kode her til alle dem, der ser med. Igen 1, 2, 3, 4. I må lige skrive ned i kommentarfeltet, om I også gør det her med jeres Pokémon-pakker, når I ser med, eller køber nogen selv. Om I også åbner dem på den her måde, med at lige proppe 4 kort op foran og sådan noget. Draw Energy. Okay, Cosmo. Det er lige før, vi kan udvikle hele vores søde lille Cosmog. Togedemaru. Trapinch. Flabebe. De er virkelig flot tegnet, den her serie. En Reverse Onix. Den er altså også helt vildt flot tegnet. 3, 2, 1 og... En hvad i verden? En Heliodisk, der ikke kan noget. Den er mindst bare lidt flot tegnet. Men lidt en skrald pakke. Jamen, så må vi se, hvad vi får her til sidst. Den sidste pakke, drenge og piger. Hvad har vi på forsiden? Solgaleo og Lunala. Det er i orden. Kom så. Cosmic Eclipse. Glæder mig til nogle af de næste pakker. Jeg kunne forestille mig, at så kommer der Sword & Shield Pokémoner i de næste. Vi har en kode til jer, der gerne vil have den. 2, 3, 4. Op foran. Et stykke Fairy Energy. Okay. Stille og roligt. Okay, vi har en Dartrix. Cosmoem igen. Mavel. Den er nice tegnet også. Dewpider. Apom. Onix. Tepig. Alolan Sandshrew. Og vores reverse er en Skrill. What? Okay, sidste chance for at få noget godt. 3, 2, 1 og... Godt lykke. Nå. Jamen, vi fik da to ret vilde ting, synes jeg, i den her pakke. Eller den her åbning. Vi fik en Jigglypuff og... hvad? Togepi, Cleffa og Jigglypuff. Det er godt, jeg styrer på det. Den er faktisk ret flot, den her. Og så fik jeg en Dalkia... Arceus, Dialga og Palkia. Så det er... Jeg er okay tilfreds, det vil jeg gerne sige. Vi har fået to pakker med GX'er i 8 pakker i alt. Så det er vel egentlig okay. Jeg ved ikke, hvad chancen er. Jeg ved, at I har sikkert fået nogle vildere ting. Tusind tak, fordi I har set med. Husk at efterlade et like og en kommentar. Og tak til alle medlemmerne. Jeg håber, jeg kan lave flere unboxings, ompakninger, udpakninger af Pokémon-kort i fremtiden. Og jeg er sorry, det har taget lidt lang tid, før jeg har fået lavet nogle nye, men jeg har haft lidt travlt og sådan noget. Vi ses. Hej alle sammen.